hvis vi ser logisk på det, at okay, mange dating apps blandt andet, der er sådan noget, der hedder Happn, for eksempel. Altså, det ved jeg ikke, om du har hørt om, men det er sådan noget der, hvor at, hvis man går på gaden, så kan man så, når man kommer hjem, se, hvem man har gået forbi, som også har haft den her app. Og der tror jeg bare generelt det her med, at nu er du ikke... Hvor i gamle dage, der blev du nødt til at gå op til kvinden og spørge, hvor er det nu? Jamen, så har du det hele på din telefon. Du kan bare sidde og swipe, og til højre og venstre. Nej, der synes, du synes, jeg synes ikke, du er flot nok. Du er meget flot. Hvor at jeg tror, at den evnen til fysisk at gå op og tale med mennesker, den tror jeg bare bliver svækket. Også hvis man tænker over, når man sidder og skriver med folk på de her dating apps, at jamen, så har man muligheden for at sidde og tænke over hele tiden, over hvad man skal skrive, hvad det næste man skal skrive, og hvordan, og alt sådan noget her, ikke? Så mødes man forhåbentlig også på et tidspunkt, og hvor du ikke har chance for at sidde og tænke over en perfekt sætning med den perfekte emoji og sådan noget der, ikke? Ja. Men når jeg tænker på alle de her ting, så er det, giver det logisk mening for mig, at den her evne, vi mennesker besidder, den bliver svækket. Ja, mere og mere. Og det, men det er jo så, det har jo så været et gennemgående tema næsten for det meste af det, vi har snakket om, ikke? Fordi det snakkede vi jo også om allerede i starten, det der med, altså, ja. om kunstig intelligens så gør os mindre kloge eller svagere eller et eller andet, ikke? Altså jeg tænker, det er vel et det er måske i virkeligheden et gennemgående tema netop for al teknologi, ikke? Fordi det er vi laver det for at skabe fleksibilitet. Og bagsiden af fleksibilitet er en eller anden form for dovenskab eller et eller andet, ikke? Altså at nu behøver vi ikke at svømme over floden, nu kan vi gå over broen og sådan noget, ikke? Nå, men så lærer vi ikke at svømme eller så et eller andet, ikke? Altså så falder vi i vandet en dag og så drukner vi eller hvad det nu er, altså og der er måske, det er måske det der trade-off, og det vil det måske altid, sådan vil det måske altid være. Sådan er det med alle ting også. Ja, men det er rigtigt nok, at det som du jo også sagde, det her med de mange valg og sådan noget, det er jo klart, at det er en mere kompleks verden, fordi man har, fordi teknologien nemlig også giver alle de her valg, og det jeg sagde jo var ligesom, at vi bliver selv mere ansvarlige, for så at træffe nogle meningsfulde valg, så vi selv udvikler os som mennesker, og vi er sunde, og vi er raske og sådan noget, ikke? Mm. Men for eksempel også det, der du siger på datingmarkedet, jamen så er det jo bare flere valg lige pludselig, fordi du kan jo vælge, om du er på Tinder, eller ikke på Tinder, eller Tinder er måske ikke hot længere, så er der alle mulige andre, så skal du finde ud af, hvad fanden er det for en dating-app, du overhovedet skal bruge, eller skal du lade være med at bruge noget? Man kan jo også godt, altså du kan jo også godt bare gå på et værtshus, altså du kan lade være med at have en smartphone, og altså, det er der også nogen, der, altså der er nogen, der er sådan... Muligheden er der i hvert fald. Der er nogen, der stepper ned, ikke, og sådan noget, ikke, altså... Men det er klart, at alt det der gør det mere kompliceret, fordi at formlen for, hvordan man gør sådan noget, er ikke så entydig længere. Altså, det er bare blevet mere kompliceret, og verden så er blevet større, fordi du kan jo date med, altså, fordi så kan du chatte med folk i udlandet og sådan noget. Altså, der er også folk, der bliver kærester, ligesom, som bor på modsatte sider af kloden, ikke? Som er begyndt at chatte i et eller andet computerspil, eller hvad det nu er, ikke? Altså, og nogle gange så går det jo virkelig godt, og så mødes de og bliver gift og flytter sammen, og det kan være helt fantastisk. Mm. Så i udgangspunktet, så giver det os flere muligheder, og det burde være noget godt, ikke? Men det er også det der, at vores ressourcer er begrænsede. Altså, så nogle gange kan det også bare være godt at sige, jeg går i 7. klasse. Hvad er der for nogle piger i min klasse? Hvem er det, jeg synes er søde? Eller sådan. Og så er det der min verden. Mm. Altså, er det et eller andet? Er det hende eller hende? Eller, altså, fordi ja. så er verden ikke særlig stor. Og så kan man godt sige, nå, men der findes sikkert, altså i Mexico eller sådan noget, der er sikkert den perfekte pige til mig. Ikke? Ja, jo, men altså, hvordan har du tænkt dig at undersøge det fulde marked? Ikke? Ja.